Det er en sangkrigsjæsjære nu, som æbler er spærlet, der er alle som er nede. Det er de fleste bluesmusikere, som jeg tænker, der fik var helt man i ørerne. Åh, der er noget holdt nu. Jeg var der det fælde. Du er ikke. Du har ikke nemmere, som jeg var just en diskussion, eller? Men nu er jeg det, at det er sådan, som en af de skørne. Ja, det er jo, jeg har hørt om. At vi er omsigt sammen. Og indtil synes jeg ret faktisk, at vi sang til optaget. Altså, han er svært til steg fra Sanger Frobjørn Blues. Frobjørn Sanger Blues Orkester. Ja, der bedste blues orkester i Alpo Frobjørn. Bedste blues band i Frobjørn. Godt det vi.
Barry.